Og hvad så? Så er min kanal oppe at køre. Jeg har ikke kørt i så lang tid. Jeg lavede den, og så lavede vi lidt Movistar-video, men det er et lortespil. Men i dag der er vi i gang med at spille lidt Modern Warfare 3. Og det er min bedste ven, der filmer. Jeg er lidt vist. Ja. Vi laver snart nogle vlogs. Og jeg elsker at danse. Ja, han er favorit af dans. Han elsker Army Crew, alle mulige dansehold. Crash Crew! Så Crash Crew. Lad os lige tænke på noget andet her, ikke? Ja. Lad os tænke på det her spil. Jeg står i bordet. Au. Jeg tror, man kunne overleve, hvis man hoppede derned. Hvor lang tid skal vi filme? 5-6 minutter. What? Hvad? Er det lang tid? Ja. Men vores special videoer, hvis der vi får sådan 10 stops, det bliver allerede en special video. Det er, hvor vi bare filmer sådan, hvor vi viser os selv, hvor vi er ude og sådan. Og der kommer min lillebror ind. Okay, lad os tænke på det vi sidder og spiller. Jeg er lige kommet hjem fra skole, så jeg er lidt pisse træt, fordi vi er i gang med at lave... Vi er i gang med at øve skolekomedie. Skolekomedie. Jalle, det er det her, vi tænker. Okay. Ikke? Man kunne sgu da overleve det. Hvad? Det er hvad der sker, når man lever. Man kan leve livet, tror jeg. Jalle, vi vil ikke høre musik for dig. Kan vi ikke bare filme 2 minutter? What the fuck? Det er jo god lige for dig. Kan vi ikke bare filme 2 minutter? 3 minutter. Jeg ved godt, vi kan sætte på pause. Har du sat den på pause? Godt!